Hej, bloggen. Vi har haft meget at tænke på, og derfor har vi ikke fået lavet video, og det er vi rigtig kede af. Men vi vil prøve at komme rigtig godt i gang nu, og vi har så valgt at starte mens vi i København. Yay! Og i dag der skal vi i Tivoli. Og i morgen der skal vi på Strøget og shoppe. Men I kan, hvis I, vi viser lige vores meget, det vores værelse er rigtig lille, så vi kan lige hurtigt vise jer det. Det er gulv og flot gulv. Man kommer ind her, og så ser det sådan her ud. Nu er det sådan lige lidt zoomet ind, så er der en seng der. Og fjernsyn. Og så er der vores meget lille badeværelse. Det er meget småt, det her værelse. Så ved jeg ikke, om I kan se det ikke. Så fantastisk stort. Men det er fint også. Kan I have det godt? Hej hej! Hej!